Flagermus. Okay, dagens første oplevelse. Mosen er stået tidligt op. Klokken er præcis 6. Grunden til at stå tidligt op, det er, at jeg vil deltage i det helt nye fiskekonkurrence, det her Djursland Masters. Arrangeret af Lystfiskerforeningen og Aros. Så ja, det er altid spændende at være med i en fiskekonkurrence, synes jeg. Nu må vi se, om jeg kan finde noget ører. Det er sgu ved at være stort tid, jeg har været ude efter øret. Det bliver spændende, om man kan finde fisken i dag. Umiddelbart er der ikke noget her. Men som sædvanligt er det kun ét kast fra en god dag. Nu prøver jeg lige en ny plads. Jeg var fuldstændig dødt på den anden plads. Så det er her, de skal være. Det skal så siges, den anden plads har jeg ikke fået fisk på før, det har jeg her. Faktisk igen gode forhold, synes jeg. Altså grumset vand her. Lille tone i det. Helt perfekt. Konkurrencemens, det har jeg sagt. Jeg er med for at vinde. Djursland Masters. Kom så. Rimelig sikker på, at der var noget hen og slå til blinket. Der er nok lidt hård bund her, men det tror jeg fandme, der var. Kom så. Der var jeg sgu for hurtigt til at løfte blinket op af vandet. Der var en følger. Kom så. Ja, den vinder ikke nogen konkurrence, men det er vigtigt. Det er vigtigt, at de er her. Kom herhen. Hold da kæft, den bitter fætter. Den er fin. Kæft, den har også taget fat i den der. Tja, så er vi i gang. Kom så. Der er flere derude. Oha, de er simpelthen så forsigtige i dag. Kom nu. Den gør det fandme ikke. Nu er det tredje gang. Skal vi godt nok til at have den skide ophængerflue på. Jeg hader fisk med det. Det virker nogle gange, når de er forsigtige. Jeg laver lange spinstop. Det hjælper ikke en ski. Der er kun én ting at sige. Klø på. Klø på. Klø på. Det var da vist mere end én ting. Eller det var den én ting sagt tre gange. Eller fire gange. Bare klø på. Nu er jeg på fjerde sted. Klokken er 10:30. Jeg sagde, om der ikke er dobbelt hook. Dobbelt hook. Der kan man bare... Hold nu kæft. Rolig alle sammen. Anden gang i mit liv, jeg har dobbelt hook. Af med den. Og måske også af med den her, hvis jeg skal styre den. Au. Smolt, simpelthen. Men de er flotte. De vil dæmme have det her set op. Må jeg nok lige sige. For satan da. Den ser jeg godt. Det er jo da utroligt. Så. Dobbelt hook. Der var en igen. Yep. Ej. Satan. Hold kæft, mand. Den gik efter fluen. Der er fisk her, jeg er bare bange for, at de ikke er ret store. Det er jo hissig. Han er lidt større end de andre. Men stadigvæk en pisling. Det er der størrelse på.
satan svøm nu. Ja, 45, det er han sgu ikke. Men det var da rart at se, der var noget med noget størrelse på. Så lige begynde at se, hvad fanden det er for noget her. Plads nummer 5. Jeg tror ikke, det duer. Men det er simpelthen så meget beskidt. Og det vinder jeg mig aldrig til. Vi skal lige hen og se, hvordan det bliver herhen. Jeg tror, det er en lort. En af de hårde er plads nummer 6. Fucking hell. Jeg vil have noget modvind. Så nu prøver jeg at gå herhen. Ja. Yeah. Tror, jeg stopper med at tælle. Men jeg mener, det her, det er 7. plads. Stille vand. Ryk vind. Det er vist en trald. Sådan til den fighter. Jeg tror, jeg sat mig nok der. Kæft, der er smæk på. Hold kæft, de tager fat. Jeg får godt lige det grøde på der. Hold kæft, hvor er de stærke. Det er da helt åndssvagt. Nu er jeg hen. Åh, fint med kold, mand. Rolig nu. Det er da helt vildt, som de fejder. Så. Hold kæft. Småkasse er det bare lige. Pludselig. Det er så dagens sidste kast. Det vil sige, at jeg tager lige et mere. Og så siger jeg ellers tak for i dag. Så vil jeg køre til Napperdam på Havn og se, hvordan det går med indvejningen. Første pladsen skulle være sigende en fisk på næsten 3,4 kilo. Så vil jeg køre ned og... Ja, jeg har jo selv en på 47 cm, måske at overveje og indveje. Indtil videre, så kunne den vist ligge nummer 3, eller hold kæft, nummer 4. Men det er da kun til i morgen engang, den gør det. Men nu kører jeg ned og kigger på det. Åh, jeg kommer så med til at tage et kast mere. Det var da uheldigt. Det er nok det, der giver den fisk. Det har været en lang dag. Jeg tror, jeg har været på 7 pladser. Jeg har fanget 15 havørre. De 14 under mål. Og en på 47 cm. Og så har jeg næsten lige fanget en rimelig tyk makrel. Åh, armen er lange, benene ømme. Tak for i dag.